Kirsten. Jeg hedder Maj, og jeg er 21 år. Og jeg er social- og sundhedsassistent og lever her på afdelingen. Hej, jeg hedder Mia, og jeg er 20 år. Så, Kirsten. Kan du komme op og få en middagslur i sengen? Det lyder dejligt. Når jeg skal deltage i skæret, så er jeg nervøs for at skulle op og stå på scenen foran en hel masse mennesker. Og være bange for at dumme mig. Og lave en hel masse parkeret. Det er sådan set det værste, jeg kan forestille mig. Det er ikke så meget patienten i sengen, jeg er nervøs for. Altså, man kan jo altid falde over et eller andet på scenen, men jeg har jo mig, så det skal nok gå. Så prøver du at komme op og stå. Sådan. I er altså lidt svimmel. Ja. Så prøver du lige at blive stående. Ja, vi har godt fat i dig. Åh, det er godt. Vi er gode til at snakke med patienten og arbejde rundt om den. Vi er rigtig gode til at, arbejde sammen og komme input til hinanden. Og jeg tror bare, det kommer til at fungere meget godt. Du ligger i godt. Det er godt. Vil du have dyne på? Ja, tak. Jeg frygter jo lidt at skulle op i noget med astma og bronkitis og alt muligt, for det har jeg egentlig ikke haft så meget om. Jeg håber, vi får hjertepatienter. Sov godt, Kirsten. Nu har du